Ethan Fejser til UFC Hamburg her med Godzillaen, Christian Colombo, som kæmper her på lørdag imod Jardis Danho. Og Christian, først og fremmest personligt, jeg har skrevet til dig før, tusind gange tillykke med UFC-kontrakten. Hvordan føles det at stå her til UFC-begivenheden og have oplevet alt det her UFC-halløj indtil videre? Jamen altså indtil videre, så er det rimelig stille og roligt. Der er jo selvfølgelig lidt presseting og sådan lidt af hvert. Jeg har heldigvis ikke skulle lave det helt store, kun med de danske medier, kan man sige. Og ellers så er det jo bare, det er en ny ting, men det er sgu meget fedt at komme ind et par dage før og få en masse gear og lige gå og se lidt andre store stjerner og sådan lidt af hvert, ikke? Det er fedt nok. Kan du prøve at tage os med tilbage i tiden, dengang du fik at vide fra enten din træner eller manager eller hvem det nu var, at du var kommet ind i UFC. Hvor var du præcis befandt dig, hvordan fik du nyheden at vide? Jamen altså, jeg fik nyheden at vide ved, at det hele skete lidt hektisk. Jeg mandag morgen sad derhjemme, og så fik jeg en besked over Facebook af min manager, af ham, der fungerer som agent for dem, at jeg skulle lige have skrevet under på en managerkontakt med dem, og så skulle de snakke med Joe Silva. Og så tirsdag formiddag, så skriver han til mig igen, det fik jeg så gjort om mandagen, så tirsdag formiddag skriver han til mig, at i aften kl. 5, der ville de gerne snakke med mig på Skype, de to store hoveder fra managerfirmaet Raw Sports Entertainment. Og så siger jeg, er det en god eller en dårlig ting? Så siger han, det var ikke hans sted at sige det. Og så smiler jeg til ham, det må jo så tage som en god ting, fordi ellers så har han nok selv skrevet det. Og det var det så. Så jeg sad på mit arbejde i en skov nede i Haslev, af alle steder i verden, på en 24 timers vagt på mit daværende job. Og blev nødt til at løbe ned i bilen og få tændt for Skype ned i bilen, sådan så jeg kunne høre dem på højtaleranlægget. Og de sad med en stor plakat, hvor der var et billede af Godzilla, et stort UFC-logo på og det hele, og sagde til mig på den måde, at det var god nok. Jeg var inde. Jeg skulle egentlig bare skrive under på kampen mod Jardis, og så hjemme. Havde du hørt om Jardis Danho før? Altså, du får den her store nyhed, du er rigtig glad, og du får set Jardis Danhos navn på kontrakten, kan jeg formode. Havde du hørt om ham før? Det havde jeg. Vi havde kigget på ham på et tidspunkt, da han mødte Markus Valentin op i Finland til Cage derop. Der havde vi kigget på ham og sagt, at det var en potentiel modstander, hvis han ikke blev skrevet selvfølgelig. Og så jeg ham også hans debut hos UFC, hvor jeg sad og tænkte, ham kan jeg i hvert fald godt slå. Så det var perfekt for mig. Vidste hvem han var, havde set hans stil, så han ligger egentlig meget godt til mig, og med 3 måneders varsel, så kunne jeg også nå at komme i form, så jeg var bestemt ikke kanonfed. Så. Hvordan ser du ham som fighter, altså i forhold til hans færdigheder? Du siger, han ligger ret godt til dig. Hvor du ser som værende, at du er bedre end ham? Uden at være for kæp på et en eller andet, jamen jeg ser faktisk mig selv som at være bedre end i alle facetter af gamet. Jeg har bedre boxing, han er meget brawler, han ser langsom ud. Jeg har fået lidt fart i hænderne, så jeg er blevet lidt hurtigere. Jeg vil være lettere på fødderne. Jeg synes selv, at min brydning er bedre end det, jeg har set fra ham af. Og min guldkamp, den er kommet rigtig godt efter her sommeren over. Så jeg synes egentlig, at jeg ligger til ham, fordi jeg har en bedre gastank, og jeg har større bedre færdigheder, end han har. Hvad betyder den her signing for ikke mindst? Altså indtil videre har vi set 3 nye danske fighter blive signet af UFC, men som kommer fra Rumble Sports. Du er dengang den første fighter, udover selvfølgelig Martin Kampmann, som kom fra Renegade MMA. Hvad betyder det for Renegade MMA, altså jeres klub? Jamen, det betyder jo sindssygt meget. Altså, det er jo et boost for alle klubber, og det er et boost for alle trænere. Man kan så sige, at Cole, han kan ikke få alt, Cole Lauritsen kan ikke få alt skylden for, at jeg er signet ved UFC. Der er også Carsten Etrup fra CSA, som i sin tid har givet mig rigtig meget. Og jeg har jo kun været i Renegade et år, ikke? Men bare det at komme tilbage til en klub, hvor der er meget entusiasme, og hele støtten for klubben har været helt fantastisk, ikke? Så det betyder rigtig meget for mig selv, og det betyder rigtig meget for klubben, at man kan boostes ved at have en UFC-fighter. Hvordan har du så forberedt dig på kampen? Jeg hører her rundt om hjørnet, at du er mere fedt end nogensinde. Så hvordan har du forberedt dig anderledes på den her kamp, end du har gjort på dine andre kampe? Eller hvordan har du egentlig forberedt dig? Jeg tror det der er en rigtig stor forskel den her gang. Jeg har taget en fysisk træner i brug. Jeg har fysisk træning de sidste 3 måneder. Og så mit fokus har været så meget skarpere op til det her. Altså, jeg har virkelig gået ind til alle træninger, fuldstændig fokuseret, gået ud for træningerne, og har virkelig taget noget med fra alle træningerne. Hvor at de fleste, som kæmper og træner meget, ved også godt, at
nogle dage, så møder du ikke op på kontoret. Du er der fysisk, men du er, altså, hovedet er der ikke. Og det har jeg virkelig prøvet at fjerne den her gang. Ikke? Lige inden jeg glemmer det. Hvor mange kampe er din nuværende kontrakt på? 4 kampe. 4 kampe, okay. Og ja, hvad skal du så gøre for at vinde imod Jardis Danho? Han er jo som sagt en eksplosiv herre, der har afsluttet alle sine sejre før tid. Så har han lige haft et nederlag senest i UFC. Men hvad skal du helt præcis gøre for at vinde kampen? Jeg skal trække tiden lidt. Jeg skal prikke ham i stykker og lade den gå til anden tredje omgang. Og så afslutte ham der. Fordi jeg tror ikke, jeg har gastanken til at gå ud i første omgang. Jeg hørte lige ude i byen også, at han mente, han skulle slå mig ud i første omgang. Og det kommer bestemt ikke til at ske. Så jeg regner med starten af anden, midten af anden omgang. Der ligger han på langs, ikke? Har den danske Godzilla en hilsen til de danske fans, som sidder og lytter med derude? Jamen altså, alle jer, der sidder og kigger med, alle jer, der kommer ned og støtter, tusind tak for det. Find mig i baren efter kampen, og så ser vi på en pilsner. Hvad med noget vin derovre? Jeg tror, det er lidt ud af min prisklasse. Jeg er jo på nederste lønniveau på UFC-stigen, ikke? Så hvis jeg får de $50,000 i bonus, så skal jeg nok betale hele bare regningen. Det er stadigvæk en stor lønstigning fra tidligere, er det ikke? Det er det. Det er det. Bestemt. I hvert fald mange gange held og lykke på lørdag. Vi ser i hvert fald frem til det, og tak for interviewet. Det var så let.